Jonas, vi skal en tur til Sydfrankrig. Vi skal ned til en region, der hedder Provence. Ja, det er rigtigt. Og hvad er det egentlig, Provence er kendt for? Jamen, Provence er jo nok kendt for sol, sommer og turisme. Mm. Sådan i de store træk. Men det er også rigtig kendt for det her, nemlig rosé. Her fra Bourgogne, så kører vi jo sydpå, stik syd ned til Provence, og der skal vi besøge Emmanuel, som har sin egen vingård, og den hedder Domaine Tour Campagnettes. Ja, hvis man ikke kan huske det, så står det jo faktisk også på den her. På proptrækkeren, som hun forærede mig, som en meget speciel gave lige præcis, som jeg fik. Ja, jeg fik også en. Jeg fik to. Når vi er i Provence, og nærmer os det, der hedder Aix. Jeg tror faktisk, det hedder Aix-en-Provence. Aix-en-Provence. Og vi skal jo ned og finde en campingplads, som ligger tæt på vingården. Ja. Og jeg havde faktisk fundet en på min telefon, en campingplads, men jeg fandt ud af, at det var en nudist campingplads. Ja. Og der tænkte jeg, det er sgu lige stramt, og det vil også være for koldt at gå rundt i september. Ja, jeg ved heller ikke det der med at gå rundt med bar dolk, altså i september måned. Det er måske ikke lige perfekt, heller ikke til tv. Bar dolk og rosé? Det er ikke godt til tv heller. Nej. Så det gør vi ikke. Nej. Vi finder en anden campingplads. Vi kommer ned til det område, der hedder Luberon, som ligger meget tæt på Emmanuels vingård. Ja. Og det er blevet aften. Det er blevet mørkt. Men vi finder den her campingplads, som hedder Cap Fon, og jeg tror, vi betaler 16 euro. Det er jo ingenting. Det er ikke særlig dyrt. Nej. Men problemet er, når det er blevet aften, altså, så er man jo også blevet sulten. Ja. Altså, vi har faktisk ikke fået aftensmad på det her tidspunkt. Men det er jo simpelthen så heldigt, at vi har nummeret til til et pizzeria, som faktisk bringer ud. Så er der pizza. Så har vi sgu fået pizza, du. Så kommer der en sød lille franskmand, som ikke kan tale engelsk overhovedet, og han har taget dejlige, lune, ret gode pizzaer med. Ja. Så den står på pizza og en god flaske Bourgogne, vi har taget med fra rødvinsdistriktet. Lige præcis. Pizza pour moi. Yes. Oh. Merci. Ej, merci pour toi. Trois grandes pizzas. Trois grandes pizzas. It's jambon fromage. Oui. Grande royale. Oui. Et chorizo. Oui, oui, oui. Allez, impeccable. All in height. C'est très, très bon. Nå, det var da meget fint, hva'? Det er super. Monsieur, merci. Nej, jeg har pas de soucis. Merci à vous. Okay, merci. Goodbye. Goodbye. Jeg er jo lidt ked af, at vi ikke fik mulefrit. Ja. Men det kunne vi sgu ikke nå. Nej, fordi klokken er blevet 9:30, og det er kørt lang tid. Og så sagde den søde mand, som jo viste os pladsen, han sagde, at restauranterne var sgu nok ved at lukke. Ja. Og så sidder vi jo foran campingvognen og har pizza night med rødvin fra Bourgogne og hører cikaderne. Og så er man sgu i Sydfrankrig. Det er også fint, fordi man kan sige, at vi er jo først kommet til Provence nu. Ja. Så det er først i morgen, vi for alvor skal drikke rosé. Ja, det er rigtigt. Så vi må godt i dag. Ja, i dag må vi godt drikke Bourgogne. Ja. Ja. Skål. Eller skilt. Skilt. Som de siger. Ja, ja. Prost. Ja, så er det jo blevet morgen, og vi skal ned og besøge Emmanuel og hendes vingård. Og det glæder mig faktisk rigtig, rigtig meget til. Fordi at nu skal vi virkelig være sådan sydlandske og franske og sådan lidt, altså man skal have shorts på og være sommerlig. Det er sådan lidt Julio Iglesias sagt. Ja, vi har jo heller ikke haft den der sommer endnu. Nej, nej. Det var sådan ret skønt at være i Alsace, det var også skønt at være i Bourgogne, men nu er det altså blevet sommer, og nu er vi i Provence. Ja. Så man er helt glad og meget sommeragtig. Ja, det er jo fuldstændig det hele. Julio Iglesias-agtig. Ja, nu er han jo spanioler, men jeg tænker måske lidt mere sådan Gérard Depardieu med, du ved, med vindunk og levemand og alt, hvad det hedder, fransk mad. Ja, en blanding cuisine français, eller le vin français. En blanding af Gérard Depardieu og Julio Iglesias. Og Gérard Depardieu, sådan lidt filmkvizagtig, han spiller jo også faktisk Obelix i live-action-filmen Asterix og Obelix. Og Obelix, han er jo kendt for og rigtig godt kunne lide vildsvin og rosé.
Vi ankommer jo til Emmanuels vingård, Domaine Tour Campagnet, og allerede da vi kører ned ad den lange, grusbelagte vej der, der med vinmarker på hver side, så tænker jeg, okay, det her det er jo noget helt andet. Det er da ret sjovt. Det er jo stort, altså, det her. Ja, det er stort, og det er det, som jeg ligesom har forestillet mig, at det her, det er et vinslot. Ja. Altså, det er jo et slot med et rigtigt tårn, og vi kører ned ad en allé. Så er vi ankommet. Det tog var lidt svært at finde. Det var ret svært at finde. Ja. Og jeg tror, at det, der ligesom var problemet, det var, at der ikke noget, de ikke husker mig. Nej. Jeg talte jo med Emmanuel i telefonen. Ja. Og så siger hun til mig, prøv at høre, det er slet ikke noget problem. I kommer bare, og så viser jeg rundt. Ja. Og så kan det godt være, at jeg bliver nødt til at gå, fordi jeg har skide travlt, fordi vi høster stadig. Ja, ja. Men så kan I bare selv køre rundt. Ja. Og så tænker jeg sådan, du ved, køre rundt. Altså de andre steder, der har man jo, altså man har jo kunnet gå rundt, ikke? Ja, jo. Eller sidde bag på en traktor. Men jeg kan godt forstå, hvad hun mener. Ja. Fordi det her sted er jo kæmpestort i forhold til de andre. Ja, det her, det er det, man forestiller sig, at vinslot er sådan noget. Og så med og gamle træer og policier. Der er mange over det hele, altså sådan, der er virkelig, virkelig mange flotte ting. Vi får jo parkeret bilen og campingvognen, og så går vi over mod kapellet, hvor vi skal møde Emmanuel. Ja. Skal du gå hen? Altså meget sart at have sit eget kapel. Hallo? Hallo? How are you? Fine, fine. In this good period with the big sun. Yeah, it's so everything nice and it's a fantastic place we drove through and it's amazing. Yeah. Okay. Nice. It's not really like a like a real chapel. No, it's more it like a. But this is nice. Now it's only a room with we make. Yeah, fire but so it is. It has been worked as a real chapel once. Yeah. Yeah. Okay. Ja, vi møder jo Emmanuel i kapellet, og det er faktisk ret sjovt, fordi at det her kapel, det er indviet, så man må faktisk godt bruge det som kapel stadigvæk. Perhaps it's easier to begin with the grapes, with the vine. Ja, yeah. Le Grand Tour. After the wine. We get a Grand Tour. Yeah. Le Grand Tour. Yeah. Shall we do that? Yeah. And we just jump in your car? Of course. Emmanuel, hun tager os jo på tur i sin bil rundt og besigtiger hele området. Og hun fortæller os, at hun har 28 hektar og altså jord lige nu, og om et øjeblik, så kommer hun op på 35 hektar jord. Ja, og det svarer jo faktisk til 39 fodboldbaner bare med vindruer på. Altså det er ikke en græsplæne, vi taler om her. Der er det som vinmarker. Så det er ikke 39 fodboldbaner, det er 39 fodboldbaner med vinstokke på. Bare til info. Det kan man godt sige. Ja. This is a fantastic place. And that's cedar trees, right? Cypress. Cypress, yeah. Hvad kalder man? Cypress. Cypress. Cypress, yeah. And it's a symbol in Provence. Yeah, it is. Because you can see sometimes, just behind, you have three cypress like that. Yeah. It say welcome. Okay. Når man ankommer til Emmanuels vingård, så ser man jo de her cypresstræer, som står overalt. Og meget ofte så står der tre træer sådan sammen. Og det har faktisk en funktion i Provence. Det betyder velkommen. Ja, det er rigtigt. Og altså, når jeg ser cypresstræer, så har jeg sådan, så kommer jeg til at tænke på en af mine all-time yndlingsfilm. This looks a little like Gladiator, the film from Ridley Scott. Oh. And he rides, and he has yeah. this his home. And I look a little like Russell Crowe. Ja, der er jo faktisk rigtig mange, der har sagt, at jeg minder rigtig meget om Russell Crowe i Gladiator. Er der mange, der har sagt det? Ja. Da Emmanuel og hendes familie de overtager vingården for 5-6 år siden, der producerede de 7-8.000 flasker om året. Og nu, lad os sige 6 år efter, så er de altså oppe på omkring 70.000 flasker om året. Så de har sådan 10-doblet produktionen på 5-6 år. Det er ret fantastisk. Det er ret vildt. Og når jeg lynhurtigt regner på det, så kan jeg regne frem til, at det svarer til, at hver borger i Esbjerg vil kunne drikke en flaske vin. You have 10 times doubled your production in 5 years. Is that correct? Yeah. More or less? Yeah, more or less. That's quite amazing. Yeah, that's really, really fantastic. And if you can continue to do that in the next couple of years, that's the plan. That could be amazing. Yeah. In fact, it is the plan. Yeah. Yeah.
Vi taler jo også om det der med konkurrencen, altså fordi at der bliver produceret rigtig meget dejlig vin i USA, Australien, Argentina, Chile for eksempel. Ja. Og der tager hun det ikke som en konkurrence. Hun siger, at den der konkurrence, den faktisk gavner forbrugerne og kvaliteten af vinen. Hun synes, det er interessant og godt, at der er den konkurrence. Ja, det er jo lige præcis måske noget af det, der har været de franske vinbønders store problem. Ja. Det har måske været, at man var så selvfed. Ja. Kan jeg bruge det ord? Ja, det synes jeg godt. Man har hvilet på laurbærrene og sagt, hey, vi er de bedste i verden. Ja, og føler lidt, at de har haft ene mærke på det der med at producere vin og franske vin. De har følt, de var de bedste i verden. Det har de, og nu kommer der en masse andre lande, som producerer knaldgod vin. Og især USA, ikke? Altså USA er lynhurtigt blevet sådan et land, som producerer vildt gode vine. På 40 år. Altså, lige præcis. Hun er helt klart et eksempel på, at det der med, at hun er den nye skole. Mm. Og så er hun jo kvinde. Og hun har måske også en lidt anden måde at tænke på, og i stedet for at gøre det, som de andre gør, så vil hun hellere gå foran, og så gå forrest. Og det er ret sejt. Hatten af for Emmanuel. Ja, helt klart. That's dead, Thomas. Don't touch it. She's dead. She's dead, Thomas. She? You say she about the plants? She, I suppose I need to say it. Yeah, yeah. Oh. But you don't know, no? No, no, but I thought, you know, like when you're sailing with boats. Yeah, it's also she. A boat is always a she. Yeah. Oh, yeah. So maybe it was quite nice that you. Yeah, yeah, and then feel that. That you said she. But it's dead, don't touch it, Thomas. Emmanuel, hun omtaler jo vinstokkene som hunkøn. Og så har hun noget med, at, fordi vi spørger hende jo, er det økologisk vin, og det svarer hun ja til. Og så fortæller hun, at hun kunne ikke drømme om at sprøjte vinstokkene, fordi at det er jo vigtigt, at vinstokkene og jorden giver noget tilbage til hende. Ja. Så hvis hun behandler vinstokkene og jorden ordentligt, så kommer der også noget ordentligt tilbage til hende. Ja, hun tror simpelthen på kærlighed i stedet for sprøjtemidler. Ja. Og det er ret sjovt, synes jeg. På Emmanuels vinmarker, der finder man 7 forskellige slags druer. Mm-hmm. Og det er Syrah, Grenache, Carignan, Cinsault, Cabernet Sauvignon, og så den, der hedder Hvid Ugni, og den sidste hedder Fermentino. Og det er jo 7 druer, det er rigtig mange. Men altså, de er stadigvæk nok mest kendt for deres rosé, ikke? Og så producerer de selvfølgelig også hvidvin og rødvin, men mest rosé. Ja, så tror jeg faktisk også, hun producerede en mousserende vin. Det er rigtigt, det gør hun også. Som vi også fik lov at smage på. Og så er de jo alle sammen 100% økologiske. Det må man sige. Emmanuel, hun viser os jo hele produktionsapparatet, og hun viser os det her famøse tårn, som jo er deres varetegn. Og så er det jo, vi kommer tilbage til det der med tyngdekraft. Ja, fordi at det her tårn, det er jo faktisk lavet som en proces, fordi det, man gør med druerne, det er jo, at de kommer ind for neden, og så bliver de kørt helt op til toppen af tårnet, sådan en spiral, sådan en dreje ind, og så bliver det frosset herop, sådan så man stopper processen med det samme. Fordi når man laver rødvin, så vil man gerne have, at druerne de fermenterer, der begynder en rødning. Men her der vil man gerne stoppe det for at beholde sukkerindholdet i druerne. Så ryger de jo så ned i de her frosttanke, hvor de ligger et par dage, og så her, der moser man så saften ud af druerne. Og så er vi jo tilbage til det der med tyngdekraften, fordi så er det simpelthen, at fra toppen af tårnet, så ryger vinen ned til næste etage, altså selv, næste etage. Når den ligesom er klar. Netop. Og det er jo bare at åbne for hanen, for hver tank, så løber den ned på næste etage, så det er jo faktisk ret smart. Det er ret smart. Og nu skal vi jo til det. Altså dagens højdepunkt, ja, det vi har ventet på. Det har vi faktisk glædet os til. Ja, det har vi. Og vejret er jo godt, det er super varmt, og nu skal vi faktisk til at smage på noget iskold rosé. Here we can taste 2 rosé different, because in fact I have 2 ideas of rosé. Rosé, what is rosé? Rosé is an ambiance. Yeah. It's not only a wine. No. It's a feast. It's the holidays. Perhaps a barbecue, it's picnic, it's summer. It's summer. Altså, Emmanuel, hun fortæller jo sådan meget lidenskabeligt om de her forskellige vine, vi prøver til vinsmagningen. Mm-hmm. Og hun har nogle meget simple billeder, synes jeg. Hun siger for eksempel om den første vin, at den minder meget om piger og grillfest. Ja. Hvor jeg sådan tænker, ja, altså. Det er jo et meget simpelt billede, som alle mænd kan forstå. Ja, altså jeg kan da også godt være den første til at indrømme, at det kan jeg da også godt komme til at tænke på. To appreciate your wine, you have to taste your first nose. Yeah. It smells fresh.
Nice. After you move, and you have a second smell, that's quite different. Yeah, yeah, that's more. Because you put oxygen, mm-hmm. and you have more aromas. Og den anden, den anden rosé, vi smager, den har også sådan lidt mere feeling. Den er meget mere dyb i smagen. Altså, ja. Det er forkert at sige, at den minder om rødvin, men den har samme tyngde som rødvin. Altså, den har, man kan mærke den. Den er lige så meget tyngde, som en rødvin kan have i forhold til, hvis du skulle bruge den til mad. Ja, lige præcis. Altså, det skulle lige før sige, at den kunne man drikke til en peberbøf. Nu strammer jeg den, men altså, den var virkelig wow. Ja. Den vil egne sig godt også til nogle fede oste, for eksempel, eller noget. Fordi det er sådan en, den vil kombinere mad rigtig godt. But every moment with a bottle of rosé like this is a great moment, in my opinion. Yeah, pretty good. Thomas, nu er det ikke nogen hemmelighed, at på hele den her tur, der har du sagt, at vi skulle smage mulfrit. Og der kunne jeg godt tænke mig at vide, altså, hvorfor? På dansk eller fransk? Mulfrit? Avec mulfrit, c'est... Perfekt, c'est superb, fantastisk. Jamen, du svarer ikke rigtigt. Hvorfor, magnifique. Hvorfor skal vi smage det? Fordi når man er i Frankrig, så spiser man mulfrit. Sådan er det. Så tænker jeg, nu bliver det jo rigtig spændende, fordi nu skal vi faktisk ud og spise her, sandsynligvis vores sidste middag, sammen med en kvindelig vinbonde. Og vi skal ind i Rouen og spise. Og nu er jeg jo bare spændt på, om vi egentlig kan få mulfrit herinde på den her restaurant. Do they have mulfrit? Ja, altså, desværre for Thomas, så var der jo ikke nogen mulfrit i den her omgang, fordi det var jo sådan mere et spansk fusionskøkken, altså ja. Blandet tapas, kan man sige, var virkelig, virkelig lækkert, men der var ingen mulfrit. Men der var frit de pomme, eller pomfritter på dansk, som man siger. Ja, pomfrit, og det er også godt. Det er også fransk. Ja. Det har været en fantastisk dag på vingården, og nu er det tid til at gå til køjs. Og heldigt for os, så har vi jo faktisk fået lov til at stille campingvognen direkte ud til vinmarken. Ja, fordi nu er det jo faktisk sådan, at i morgen, der har vi fået lov til at få lov til at være med til at arbejde. Så det er faktisk vores første job som rigtige vindrueplukker. Altså, vi skal være vinbønder i morgen, kan man sige. Vi skal have arbejdstøjet på og ud i vinmarken. Oui. Bon nuit, Thomas. Bon nuit, Jonas. Godnat. Godnat. Sov godt. Sov godt, min ven. Så er dagen kommet, og vi skal i marken. Vi skal ud og plukke vin, og vi er jo ikke alene. Nej. Der er faktisk kommet 30 elever fra... En skole, som også, det er en slags gymnasie, tror jeg, men hvor de også skal lære noget om vin. Ja. Og de kommer så og stiller sig gratis til rådighed for Emanuel og hendes folk på vingården. Så vi får faktisk lov til at være med til at plukke hendes små, søde piger og drenge. Ja. Bonjour, Emanuel. Bonjour, Emanuel. C'est en tenue. Bonjour. Ça va? Ça va, super. Morning. Morning. And thank you for yesterday. Oh, you're welcome. Very, very nice. You're welcome. We have two jobs. Yeah. The person who cut the grapes and the person who run all the day between the picker and the picker and the driver. Yeah. Emanuel, hun holder tit sådan nogle små minikurser, sådan dagskurser, hvor man lige kommer ud. Får lov til at prøve at plukke druer, og så får man en god vinsmagning bagefter. Ja, og nu er det faktisk vores tur til at få lov til at lade. Det er det jo. Ja. En lille hyggelig dag på landet. Lige præcis. We can see the grapes. Yeah. Yeah, let's do that. And maybe you could teach Jonas and I how to cut the grapes. Wonderful. Okay. Yeah. And we brought our working clothes. Oh, wonderful. So we are ready. Beautiful. We're ready, huh? Yeah, we're ready. Important. Yeah. Please teach us how to cut the grapes. Great. That could be nice. Jamen altså, vel udstyret med en lille vinklipper-saks, så er det jo bare at komme i gang, og det er jo sådan set det eneste, man skal bruge. Ja, så skal man bare have en kasse til druerne, så er man faktisk up and running. Så er man vinbunden. Here you can see beautiful
things. Mm-hmm. It's okay. Can I this taste? This one? No. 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 I see. No. The, no, this one? Want. No. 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 Hop. No. For example, this one, not really good. No, because they're little and they're sour, right? Because it's not enough developed. Mm-hmm. But I can keep because it gives me a big acidity. Okay. Okay. And acidity is important to the conservation of the wine. Og hun sagde også, at man skulle være forsigtig med dem. Ja. Er du fuld? Ja. Du er nogenlunde fuld også? Ja, det må man sige. Det skal jeg være helt ærlig. Det er sjovt, synes jeg. Sjovt? Det er hårdt at arbejde. Ja, jeg skulle små øve min ryg. Det synes jeg også, ja. Jonas og jeg, vi har jo arbejdet knaldhårdt ude i vinmarken hele dagen, og føler nu, det er tid til en lille middagslur om bag skuret. Ja, og det er også velfortjent, synes jeg. Også fordi man faktisk finder ud af, at det, nogle gange så er der noget, der er hårdere end at lave tv, og det er det faktisk at plukke druer, synes jeg. Det er hårdt arbejde, hårdt landmandsarbejde. Altså, op ved tårnet, der er jo meget hektisk aktivitet. Alle druerne, de hældes ned i en trakt, som så køres op i tårnet via den her spiral, hvor de bliver frosset. Ja, og det er jo altså alle de druer, som vi har plukket, og som alle de her gymnasieelever har plukket. Og de her traktorer, de kører jo bare frem og tilbage hele dagen, og det er virkelig, virkelig mange druer, der bliver høstet løbet af en dag. Men samtidig er det også rigtig hyggeligt, synes jeg. Man kan igen mærke det her. De mennesker, der laver det her arbejde, det er faktisk nogen, der synes, det er rigtig hyggeligt og spændende at være med til. Der er sådan en god stemning, selvom der er lidt hektisk stemning også. Det er ikke stresset. Altså i det her fantastiske vinhøstningstårn, der ligger Emanuels lille butik jo også, hvor man kan gå ind og købe hendes vin. Og det er jo ikke bare en butik, det er jo en super charmerende butik. We would like to buy some wine. Okay. Ja. Ja. Altså, jeg fik sgu sådan lidt købetrang. Altså, jeg fik lyst til at... Også fordi jeg følte, at nu havde vi jo lært den at kende. Lige præcis, og man har været med til at høste den her vin, så det betyder lige pludselig et eller andet, ikke? Og det smagte jo godt. Og man kan jo bruge vin til alt muligt. Man kan og bruge så, det til gaver. Og... Ja, fuldstændig, men jeg havde også noget med, at du ved, nu havde jeg jo lige talt med Maria derhjemme, ikke? Jo. Og så tror jeg, hun var sådan lidt ærgerlig over, at hun ikke var med. Så tænkte jeg, så må jeg også købe en masse vin med hjem og give Maria i gave. Man kan tage en del af Provence med på den måde. Ikke? Det er ligesom at tage noget af rejsen med hjem, faktisk. Og det bør man gøre. Ja. Og vin er jo faktisk en, som du siger, det er jo en skøn gave at komme med. Alle bliver glade for at få vin. Ja. Goodbye. Take care. Goodbye. Thomas, jeg vil godt sige tak for nogle rigtig, rigtig fede dage her i Provence. Og jeg er glad for, at vi fik oplevet sommeren og endelig fik shortsene frem. Det har været dejligt, synes jeg. Og det har været dejligt at have lidt sommer også. Jamen, selv tak. Altså, vejret er ikke herover, men det var i hvert fald skønt at komme til Provence. Det er enig med dig i. Og dejligt at se tre så forskellige vingårde og møde tre meget forskellige kvinder. For det var det jo faktisk. 100%. Men de havde én ting til fælles, og det var passionen omkring det at lave god vin. Thomas, nu kan jeg jo godt tænke mig at vide sådan... Fordi det har været en rigtig god tur, det her. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvor turen den går hen næste gang. Ja, altså, nu har vi jo lige 1700 kilometer hjem, ikke? Til Danmark. Ja. Så jeg synes, når vi passerer grænsen, der du ved, Tyskland, Danmark, så får du svaret. Men jeg kunne godt forestille mig, at vi skal tilbage til Frankrig. Det gad jeg godt. Det gad jeg da også godt. Jeg gad også godt til USA. Det kigger vi på. Det er bare problematisk med campingvogne og bil. Det er rigtigt nok. Men kan man ikke få sådan nogle campingvogne nu, som kan komme over vandet? Nej. En af de sjove historier om Emanuel, det er jo faktisk, at en af hans vine, den har vundet guld i en konkurrence. Hans vine eller hende? Ja. Ja. Vi prøver det. Ja. Jeg er klar. Fedt.
Ja, en af de sjoveste. Undskyld.